CO2, kuldioxid, har været en del af stofskifteprocesser i al den tid, der har været liv her på jorden. Og derfor er CO2 stadig enormt vigtig for vores stofskifte. Den helt grundlæggende stofskifteproces hos mennesker og dyr, det er forbrænding af ilt. Vi indånder ilt, og vi producerer CO2. Når jeg går rundt ude i den friske luft, så er CO2-niveauet konstant. Kroppen er i balance. Men hvis man tager 24 skoleelever, sætter dem i en klasse, vinduerne er tætte, de sidder der i 45 minutter, så stiger CO2-niveauet. Og denne stigning i CO2, den vil påvirke vores krop. Den vil få blodet til at løbe hurtigere end i vores blodår, og CO2 vil trænge ind i vores hjerne. Og hvis det er en stor stigning af CO2, så ved vi med sikkerhed, at det medfører en nedsættelse af hjernens funktioner. Man bliver ukoncentreret, irritabel, træffer forkerte beslutninger. For højt CO2-indhold er enormt farligt for f.eks. piloter, fordi så begynder de at lave fejltagelser. Men hvis der sidder 24 elever i det her skoleklasse, så stiger CO2. Ikke så højt, men den stiger. Vi ved ikke med sikkerhed, om det påvirker hjernefunktionen, men der er undersøgelser, blandt andet fra NASA, som viser, at selv så små CO2-stigninger, som vi ser i de her tilfælde, medfører en dårligere hjernefunktion. Man husker ikke så godt, ukoncentreret, man er træt. Så der er alt god grund til at lufte ud, når man sidder hen i skolen. På samme måde har man en person liggende 8 timer i et lokale med dårlig ventilation, mens vedkommende sover, så stiger CO2-niveauet op på de niveauer, hvor der måske er en nedsættelse af hjernefunktionen. Så det er ikke uden grund, at vi siger, at hjernen skal have frisk luft.